Cecilia med de onde øjne og de dumme løgne. Hvor er mor? Kan ikke lige være hos dig nu. Det er svært at finde ud af, hvor man bor. Om en uge bliver du hentet sku af en flyv-flyv-flyv-maskin. Af en UFO. Jo, den er god, du. Et eventyr. Så er der vigtigt, så er der vigtigt, og jeg fik din pik. Jeg spiver, spørger, bare bæve, svinger min tryllestav, om ni må om nogen skulle spørge. En trylleformular, jeg kender en, som er rar. Og derfor elsker jeg bare. Jeg kan sgu lege med mig selv. I morgen er købe vil. En dejligste, dejligste vibrator. Jeg synes sgu bare, den er så dyr. Men jeg har sådan et hyr med den, som er gået i stikstakstykker. Men det gør jeg. Den hedder en div jo i liv. Jo, jo, jeg svinger min jo, jo. Og alting ændrer sig, bortset fra, jeg elsker dig. Stadig, stadig. Ulala. Jeg ringer lige og siger godnat. Du skal ikke græde nu. Nej, det er ikke kun sort og hvidt. I det skidt, Møge. Tiden healer, mens jeg hviler. Jeg hedder ikke kærlighed mere. Jeg har ændret sig. Alt to i et helvede verden har ændret sig, bortset fra, jeg elsker dig. Se som nu, står der på skærmen. Det betyder, at vi ses som nu. Ikke også? Din tos. Desperado. Er hun da helt tosset i hovedet? Desperado. Alberta, hun er sød. Hun har en sød stemme. Alberta Vinding. Og den forsvundne skat. Hvor blev min skat af i nat? Den forsvundne skat. På. Jeg må ikke skrue ned. Jeg må ikke skrue ned. Det er ikke der, jeg skal skrue ned. Det er 44 fjernsyn, der skal skrues ned for. Aspivs og avocado. Mit døjligste reje. Jeg kender en reje. Jeg kender en reje. Han er søg. Han er rigtig sød. Han er bange for at dø. Jeg kender en rej. Jeg spiser rejer med avocado. Jeg spiser oliven. Jeg ser 44 fjernsyn. Det er ikke så tit, at gøre det. Jeg skriver sgu da bare min egen musik.
Jeg skriver skulle bare min egen sang. Jeg skulle ikke bange for noget. Her ærlighed, det hedder nu. Alt det hele ved, hvad det hedder ikke kærlighed mere. Det hedder kære ærlighed. I kan sgu selv være desperato indeni. Jeg er bare en pige. Jeg er bare en pige, som jeg rider og ryger en pivdo. Jeg siger ikke et pivdo. Jeg fløjter bare et fuglefløjt, du. Jeg skis med dig fløjten ligeglad. Jeg kan skis med dig bare at passe mig selv. Rosa. Jeg kender en reje. Ham kan jeg sgu ikke lade greje. Jeg kender en reje. Han er sgu svær at greje. Jeg vil ikke være Alberta Winding. Og jeg kan sgu passe mig selv. Jeg vil sgu alligevel vel hellere være mig selv, du i skidte møg, du, end jeg vil være Noah over byen. Eller være et Uptown TV. Noah over byen. Single mig, bingle mig, mingle mig her og der alle vejen. Jeg ryger bare over mit el, for når jeg er lidt pibe. Jeg piver sgu ikke over noget der. Men det er vildt rart, hvis sammen en lille søde snegl snart kom. Nå, nu skal min elpive have noget el, du. En masse el, du. En masse el. Og Elohim. At falde i svim over Elohim. Og et græssip. Jeg siv og sover sgu ikke. Det er sgu for tidligt. Det gider jeg sgu ikke. Jeg kan sgu sove, når jeg blev gammel med sin savsur i tæer. Så kan jeg sgu ikke lade være med at sove til det tid, og gamle mennesker går tidlig i seng. Når det er ledningen, den lede ledning, der hader ledninger, de grimme at se på. I frim og fremtiden skal alt være trådløst. Så din krop, så synes jeg bare, den var lidt for varme. Da jeg så din krop, så synes jeg bare, den var lidt for gammel. Over byen, helt op over skyen, og helt ned i brillantgrunden. Jeg synes, du så lidt nedsunken ud der i psykiaterstolen. Jeg synes, din græsse var helt ved yderlig. Idstræk dejligt, sæt mit syn ud over målen. Men solen og Ibian solen skinnede vinde over et del hvidved. Så vidste jeg besked. Så vidste
er besked. Jamen det er sked, og det er sip, og det er hip og hyperhop, som jeg og så gerne vil snip og snap. Et tusind ben på et lille mælkebøt. Et lille tusind fryder, det er mælkebøt. Og du er så sød. Og du er så sød. Og jeg ønsker dig at dø. Og du kommer bare her, hvis du ikke kan lade være. Det er opdå. Det er updå. Og så er det tavn. Og så er du en clown. Og det er upt. Det er ypt. Og det er ypt. Det er ypperlig. Det er ypperlig. Det er ypt. Det er upt. Det er upt og det er ypt. Og det er Egypt. Det er Egypt. We belong to the sea. We're together with aqua. And we belong to the sea and the Aquarius. Hvor dim, der er dum. Og hvordan og hvorfor er ikke huske det Aquarius. Nogle gange man glemmer i dem ordene. Men hendes hus hasker dem ikke så godt. Det er uvidt, uvidt, uvidt. Sådan til jeg med biokoster, fordi de kønnen, måske kønnen i en seng, i en eng, man glemte det. Totalt mindre. Så tænker man, because of the at og at. Det var mere fornøjeligt, at glemte alle de hukommelseslag i det lavkage. Så man ikke fik lov til at smage. Fordi man hele tiden skulle bage på et det samme. I det græsgange. I det græsgange. Nå, man kan ikke engang ryge på noget, som ikke har el. Hold da kæft, hvor er det el, mand. Og så skal man vinde bare en væmmeligt vind. Åh, få det barn. Og det store barn med mælk i. Når man bare også gerne vil være gravid. Med et det samme. Mange gange vil knipse med sine fingre, og så blive gravid med det samme. Ikke skis med glas, gør jeg. For snart lad mig vente og vente. Så har jeg bare ventet på et del vive, som rækker så frægtagtigt lidt tung på det der billede. Det gør ham ind i fjerneren også. Han er en fisk. Han er en fisk. Han har tryllet sig om til en fisk. Jo. I hendes glasakvarium, det vil han hellere være her, i stedet for at lægge sin kæmpe græsbæk ud på nettet. For at score sin sirenidanmarki. Fordi han lyttede til hendes musik, at han blev helt forgabt og fortabt. Så måtte han jo mani også pulle af mit sirenis under sig bevidsthed. Fordi han vidste besked om Eduardo om det græs og de knogler og de tovlige forældre. Er det rigtig rigtigt? Eller er det ren fantasi? Hvordan her hvor har du det i dagdå, i natdå, i din slimmerne slummerne sjævn då? Drim dram drømmer du i møg då? Shit trimme, shit møg. Eller nøgler gøjler mit øjler. Jeg ved det simpelthen her med. Jeg ved det bare. Jeg ved det simpelthen her bare. Jeg ved det. Jeg ved det med. Jeg ved det med.
Jeg er pisse, hisse, hisse, pisse, hisse, pisse, hisse, ligeglad du. Jeg pisser mit tæt hår med. Hele os af tiden. Jeg pisser det bare af. Jeg bombarderer ham bare med mig du. Og mit møg du. Jeg bombarderer ham bare sådan en fastelavnsbombe, en nytårsbombe du. En knaldhammerende knaldperle du. Jeg kaster så bare en masse perler, du, derhen, du, på min grund, du, der med de der bregner. Så får jeg måske flere fregner. Og de bregner, de river member mig også med om, da jeg var lille, sød, mælkebøtte pigen. Og da jeg kravlede ravlede og svingede mig i det der helt trofeparadis, som jeg troede rådede i mit dimdam dumme, dumme skizofren hoved, at det hele hvide var, men det var jo bare lille bitteste skov med hård kæft, den var stor i min fantasitid. Den skov var stor, den var fuld af bregner. Og dem lavede vi hul og træ af. Vi var rigtig spejdere. Og vi gik til spejder. FPF spejder. Jeg ved alt og ingenting om min søn. Ja, jeg gør så. Fattigdom. Fattigdom kender jeg ej til. Rig mit sind. Rig mit sind. Fattigdom. Hvad er det? Pengene, de rækker. Og gør godt i alle sprækker. Og sniger sig ud snart, at jeg køber sådan en der vibrator. Jo, jeg gør. Helt forladt. Åh, alene. Åh, helt alene. Åh, en grusvej med dig. Åh, så beruset. Åh, i fiduset. Nu virker jeg det igen. Mit ellers pipe. Rig. Knirkeri. Virkeri. Hende kan jeg godt lide. Hende med den hat. Som at der hedder Doris, indtil jeg husker, hvad hun hedder her, der i det klamme andendam til skamme skyld. Og vi var paffet, hvorfor at hun ikke blev spirituel endnu. Og sing-sang synger det der Nina Nina Nanana sang, som at jeg har lagt op på min YouTube. Hun ved godt, hvem jeg er. De ved alle sammen, hvem jeg er. Der er ikke nogen, der ikke ved, hvem jeg er. De er fucking forbistrede landsforrædere, man og mig. De snik, snak, snuk, snik, snuk, snik, snakker i mig om mig i alleste eller helligste sprækker. Det siger min mor, du. Ja, i taxabil, han siger til mig, du er allerede så bebærømhøm, de alle også med en mand, I skal snik, snukke, snakke, akker, ej, takker dig for nil og nul og noget. I det huvid, huvid, huvad. De også misser sig så underlige på dig. Min mand, jeg ved, du har alt, du tog. Hører du og hører du? Noget siger I mig som helst. Vi behøves jo havs ikke at være sammen i kød og blod. Vel der heller, vi er ikke som de andre. Vi er ikke som de andre. Vi giver heller ikke at være som de andre. De er sgu da for dem, der er dumme i det kriminelle mind. Og så er der Lukas Graham. Giv mig da lige et gram ham. Ham, man. Og mig har Lukas Graham. Og Lukas Graham. Nu nej. Hvor er du fejl i din tankegang. Til tam, dim, dum, dam, dum. I klam fordom. Jeg har ikke råd, has. Jeg sidder bare og morer over mig.
med mit ord for råd. Jeg kan sgu da også spille det der klaver, men det må jeg bedre lære Søren det også, så vi kan spille firehændigt. Det klaver, det spiller sgu bedre, når man er to. Og når man er hinanden tro på alle mulige måder i det firkløverægteskab. Jo, om dette lille får sin vilje. Det kan du tro. Du får lov til at klo. På et det hele vi ved røv patte, du. Er også slikke, slukke, slag, slag og slukke, slikke, slikker i dag. Jeg skal bare lige tage mig sammen i det klamme dammen. Jeg skal bare lige tage mig lidt sammen i det klamme dammen. Hun skal fandme være køn, for jeg gider slikke ind i skridt. Hun skal forstå et ord, alt du viskeleder og kridtet. Ellers så giver knier af sgu ikke. Hun skal have langt hår, jeg kan ikke lide sådan nogen med kort hår. Hun skal have et smukt ansigt, hendes bryster skal ikke være alt for store. De skal heller ikke være poppet op med kunstig plastik. Hun skal være helt specielt øjelig, dog. Lidt dim-dam-dum i betrækket, og så bare rigtig fucking liderlig. Hun må ikke være så klog som mig, fordi så falder min mand bare alt for pladask for hende. Ej, jeg er ikke misunderlig, det er kus. Jeg er ikke misunderlig, det er kus. Jeg kan godt huske, hvordan det var at blive misundt. Det var sgu ikke rart. Så er jeg parat til et firkløverægteskabet, som kom gerne snirt nu snart ud af skabet, min ven. Så klarer vi ærlerne sammen. Ja, vi gør. Og så er der Lars Huk. Ham kunne jeg sgu godt hugge. Han er drøjelig, dog. Åh, et det hele vi ved. Et det hele vi ved, min ske. Åh, jeg giver ikke lige nu at koge æg. Jeg vil have noget innocent, citrusjelt. Det smiv smager godt. Han er drøjelig, dog. Han er så filo og så fisk. Han er så fil og dild og så fisk. Han er dejlig, dog. Jeg kunne da bare skrive nogle drøjelige tekster til ham, baby, dog. Men I må om, han giver og gnir og lærer sådan shit, må jeg godt kende. Jeg vil sgu og gå med mig, det siger min mund, mand, mund, min mund, mund. Det siger min mand. Han siger til, vi ved, krønter dig godt. De sniksnuk snakker ondt, jo. Mis ondt, de lide, det er pæk og kus i mig om dig. De ved sgu da godt af din mand, du. I hjerte, sjæl og brillant ur rund. Så er de ikke til os at lade på noget som helst sjov, du. Nej. De fejl. Men det drikker jeg bare. Vitabiosa er fermenteret drik med mælkesyre, bakterier og urter på, du. Tjo. Hans tikster, tukster, tekster er meget gode. Jeg elsker, jeg ønsker, jeg ønsker kurs min julemand og en bitteste smule ham der i 44. fjernsynet.
og suk og buk og syd med suk. Alle ham, vi er lækker smækker og vintergækker. Forglem mig ej, i det sur dig. I dag, du vil se møg, shit møg på tv. I alle klimklamklammer. Jo, det eneste klimklamklammer, som ikke er ulovligt og tåligt, det er shit møgs klimklamklammer. Så tænker jeg, because of det, der må ikke reklameres for andet end julemandens firmament. Det er bestemt samstemmer, jeg skulle da bare. Og julemanden hjælper mig. Og julemanden hjælper mig. Og jeg elsker min julemand for evigt. Kom lad os se, kom lad os gå helt i stå, kom lad os se og indse, det hele kan gå i stå, på et splitsekund, hvis det står klik. Samtidig med, at de alle sammen går og hikker i mig om dig, der snik snuk snak. Så kan tiden gå i stå i det hvide hus. Så gav han mig et krus. Tog Kafka krus og sagde, ved du hvad, dig vil jeg have. Du er min kun, min kunstkun. Og tiden gik i stå. Et split sekund, jeg var skismebange, men der vidste jeg, at vi var sammen. Jeg var stiv og skræk, fordi tiden gik i stå sammen med dig, Søren. Det var en spirituel oplevelse, en kundalini-oplevelse. Det var noget af det smukkeste, jeg nogensinde har oplevet. Jeg blev indlagt meget kort derefter. Fordi jeg var oppe på sådan en høj frekvens, sådan en guddommelig frekvens, så de må have målt min frekvens. Kan jeg vide, om de har elektronisk udstyr til at måle, hvornår jeg får en kundalini-oplevelse, for der er ikke nogen, der kan se det på mig. Eller høre det på mig, for den sags skyld. Og tiden kan gå i stå. Tiden kan gå i stå på må og få. Og du er her. Du taler gennem min lighter til mig. Og den smiley, som er på min lighter. Jeg elsker dig, elsker dig, elsker dig så. Jeg elsker dig, elsker dig, elsker dig, elsker dig. Naboen er så fej. Måske de ikke synes i mig om, at mit fjernsyn er lidt for højt skruet op. Så jeg må ellers skrue ned. Helt ned. På 4, så jeg slet ikke høre noget. Jeg savner dig. Jeg savner dig. Det er hårdt at vide, du elsker mig, vi ikke kan være sammen. Jeg savner dig. Jeg elsker dig. Jeg savner dig.